Menstruationscyklus. Først vil jeg snakke om hormonsystemet, hvad hormoner er og hvilken funktion de har. Hormoner skal opfylde 4 krav. Nummer 1 er, at de skal være et regulerende stof. Nummer 2 er, at det skal dannes i en endokrin kirtel. Nummer 3 er, at det skal spredes på blodet til hele kroppen. Og nummer 4 er, at det kun virker på særlige målceller, som har hormonreceptorer. Hormoner er en slags signalstoffer, som produceres i kroppens hormonproducerende kirtler, også kaldt endokrine og parakrine kirtler. Forskellen på de to slags kirtler er, at endokrine kirtler fungerer på den måde, at de sender hormoner rundt med blodbanerne, hvorimod parakrine kirtler sender dem fra celle til celle. Vi kan se her. Hormonet det rejser fra den ene celle til nabocelle til nabocelle. Hormonet det kan også beskrives som kroppens kemiske budbringere, som faktisk bliver spredt ud igennem hele kroppen, selvom det kun virker på ét organ per hormon. Et par eksempler på endokrine kirtler kunne være bugspytkirtlen, som er et endokrin kirtel, der sørger for at stimulere insulinet i blodet. Også blandt de mange kirtler er der hypofysen, hypotalamus, som stimulerer blandt andet kønshormonerne. Man kan også kalde det for det sekundære kommunikationssystem, fordi det ligesom nervesystemet fungerer som et kommunikationssystem, men det bare har den forskel, at hormonsystemet det er mere internt og upræcist i forhold til nervesystemet, som sender meget præcise instrukser ud igennem nerverne. Man kan forestille sig, at nervesystemet hjælper os med at opfatte ting omkring os og hjælper vores sanser, mens hormonsystemet det balancerer og styrer kroppens indre funktioner. Alle mennesker har et hormon, der kaldes GnRH, som kaldes det overordnede hormon. Dette hormon produceres i hypotalamus, som er den lille kirtel placeret her i hjernen. Og når vi skal snakke om menstruationscyklus, har vi med 4 overordnede hormoner at gøre. Det første er det kvindelige kønshormon østrogen, som bliver produceret i æggestokken, som også er en kirtel. Nummer 2 er det luteoliserende hormon med forkortelsen LH. Det tredje er follikelstimulerende hormon, som har forkortelsen FSH. Og det sidste har vi progesteronhormonet. Nu skal vi snakke lidt om positiv og negativ feedback. Positiv og negativ feedback er hormonernes måde at regulere sig på. Så der aldrig er for meget af et hormon og aldrig er for lidt. Det reguleres ligesom en radiator. At hvis der er for varmt, så finder radiatoren ud af det og sænker varmen. Hvis der er for koldt, finder radiatoren også ud af det og øger varmen. Negativ feedback betyder, at det hæmmer, og positiv feedback betyder, at det fremmer. Hvis vi skal snakke om menstruationscyklusen, så foregår den over 28 dage og har 2 overordnede faser. Første er follikelfasen, og den anden er lutealfasen. Som I kan se, her har vi en graf, hvor at hormonerne det vises her. Som I kan se, FSH, LH, progesteron og østrogen. Her ser vi processen af æggestokken og her i livmoderslimhinden. Det hele er skrevet relative enheder i forhold til hormonerne, da det aldrig er præcise mængder. Og dagene i cyklusen starter fra den første dag til den 28. dag, som jeg sagde før. Det første, der sker, er, at GnRH, som er det overordnede hormon, bliver frigivet i hypotalamus, som derefter sender positiv feedback på hypofysen, som afgiver FSH, som er det follikelstimulerende hormon, som rejser i blodbanerne ned til æggestokken, hvor den så fortæller æggestokken, at den skal producere et nyt æg og modne det. Follikelstimulerende hormon gør, at der dannes en follikel, som den her skal rundt om en ægcelle. Follikelen er en slags boble, hvor der er sådan at der sidder nærende celler rundt omkring i skallen, og den har sådan en væske indeni, og de her celler de producerer så østrogen, og derfor kan vi også se, at østrogenniveauet bliver sådan, det stiger hen ad vejen, når man kan se, at follikelen den udvikler sig. Eftersom den har positiv effekt på FSH her,
har den også sådan lidt positiv feedback på LH også, da GnRH også producerer det her stof. Østrogen det stiger i optakt med, at folliklen udvikler sig og bliver modnet, da follikelstimulerende hormon gør, at det modnes. Når det så er, at østrogenet er på sit højeste punkt, giver det positiv feedback på LH, og også lidt FSH, men mest LH, som så stiger drastisk her, fordi den bliver fortalt af østrogenet, at den skal lave en æggeløsning, og det sker så her på cirka den 14. dag, mellem den 13. og den 15. dag cirka. Her kan vi så se en voldsom stigning i LH-koncentrationen i blodet, hvor så at ægget frigives og sendes ud i æggeledetrakten og videre ned og sætter sig fast på livmoderen her. Østrogenet har så opbygget livmoderen, da det ligesom er den, der fremmer mængden af næring i livmoderen, som er det her, slimhinden. Og når så at ægget bliver frigivet, eller ikke stopper, men hæmmer det meget produktionen af østrogen, som I kan se her, at det falder nedad her, hvor så at folliklen bliver til det gule legeme, som producerer progesteron, som har en negativ effekt på østrogen, fordi at østrogen ikke kan produceres mere, hvor at den er ikke en follikel mere, men det gule legeme. Det gule legeme producerer så progesteron, og da der ikke er mere østrogen produceret, producerer de heller ikke så meget FSH og LH. Det gule legeme det sørger for, at slimhinden her er sej og hård, så der ikke kommer infektion op i det eventuelle foster, der vil kunne fremstå her, hvis ægget er befrugtet. Her kan vi så se, at ægget ikke er, fordi at hjernen har fundet ud af her, at der ikke er noget foster, så det sænker progesteronniveauet, fordi at det gule legeme det ikke får feedback fra det eventuelle foster, der kunne have været der, som så fortæller det til at producere mere progesteron, og da der ikke er et foster, vil det så sænke mængden af progesteron her, hvilket gør, at de her stoffer, FSH og LH, kan stige igen. Og det er så her, hvor det er sådan, at det har opdaget, at det ikke er befrugtet, at man får sin menstruation, hvor det så frastøder eller afstøder slimhinden. Og så sker cyklusen bare om igen. Når det er sådan, at østrogenen falder, vil det så få sig fald i LH og FSH, så ligesom fortæller, at der ikke skal løses flere æg, og derfor stopper den. Her har vi så en figur, hvor der står, at hård fysisk træning har vist sig at have indflydelse på hormonbalancen hos kvinder, og i en undersøgelse af en gruppe kvinder fandtes hormonelle ændringer hos 89% af dem, der så i en periode trænede meget hårdt. Og her kan vi så se, at det her det er en kontrolforsøg, hvor det er sådan, at det her det er normalvis, så den LH-koncentrationen skal se ud, hvor vi har LH her og det her. Der kan vi se, at den har et peak her, hvor det er, sådan, det er cirka den 14. dag, og her kan man se, at den ikke peaker overhovedet, det vil sige, at man ikke får ægløsning. Grunden til, at man ikke får ægløsning, er, at når man så danner så meget muskelmasse, når man træner hårdt, så vil det så producere testosteron, som har en negativ effekt, eller negativ feedback på GnRH, som så ikke producerer nok LH til at lave